Jeg vil gerne bringe en julehilsen. Og det vil jeg gøre ved at tænde 2 lys. Og det ene lys, det er for kirken. Det er for Guds kirke på jord. Det brænder ikke så godt indtil videre. Vi tænder lige den anden. Der. Det er for Guds kirke. I Imod tror på det umulige. Vi har blandt andet lavet nogle plakater, som vi har sendt ud. Fordi vi tror på det umulige. Guds kirke, det er det umulige projekt. Men alligevel så tror vi på det. Vi tror på kirken. I de her år, der er folkekirken presset. Kirken i Danmark presset. Men vi tror på det umulige. Vi tror på, at Gud kan skabe kirke i Danmark. Det vil vi bede for. Og kirken, det er grundlagt ved julen, hvor Jesus Kristus, hvor han er kommet, og derfor skal vi have et lys for det. Det andet lys, vi vil tænde, det er formation. Vi tror stadig på det mulige. Vi tror på, at mennesker kan komme til tro på Jesus Kristus. I Imod der arbejder vi med mission. Vi ønsker, at unge skal se Jesus. Vi ønsker, at flere og flere skal se Jesus. Det er simpelthen tro på det umulige. Hernede, der er Jomfru Maria. Og hun står der. Og hun er udtryk for det umulige. Hvordan kan en jomfru føde et lille barn? Og hvordan kan han blive verdens frelser? Det er det umulige. Men vi tror på det, og vi går med det budskab. Og det budskab skal vi tage ind over os nu i julen. Det er det jo. Godt nytår. Ses i det nye år til en masse god mission.